sinuli leidi sempre Euroopa leirada nimittu 800 näetti. Så det er spændende at se det glas her i Hidl. Den er på bane nummer 6 til mellem siden fra 27-63. Det glas er faktisk helt på linje med de andre, med de 25 meter. Så kommer vi op imod de 50 meter. Så det bliver lidt rundt på det glas. And the winner of this third heat comes from Finland, Finland. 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 Finland.